Ja, nu står vi her efter kampen mellem Gravballe og Vilev 6-0 og med Jan Larsen, Laursen. Hvordan ser du kampen, Jan? Jamen altså, vi møder, det vidste vi også godt, inden vi kom ned, vi møder et godt hold. Vi var godt klar over, at på spil vi får problemer, og vi havde også vi havde en del afbud og var kun 13 mand. Så får vi det røde kort efter en halv time cirka, og spiller sig i undertal. Vi har to, der må gå ud med skader, som og får så ind til sidst, men altså, det gør jo ikke det hele nemmere, så altså, under nøje mand og omstændighed har vi nok tabt alligevel, men det har nok ikke blivet så stort. Nej, vi er enig med dig. De betingelser, I starter med, det er svært. Vi kommer hurtigt foran 1-0, og så får I målmanden vist ud. Det er svært, og jeg ved, I var platte skader. Ja. Men hvordan vurderer du Gravvalgs hold? Jamen, det er et godt hold. Det er et rigtig godt hold. Det vidste vi godt. Der er en masse, der har noget speed i benen, og det kan vi normalt vise også, hvis vi nogenlunde dem op, for vi har jo spillet mod jer et par gange. Ja, men det kunne vi ikke lade. Altså, og da vi kommer hurtigt bagud, og vi så kommer i undertal, og der er forvejen lidt, der falder det. Jeg synes faktisk, de her er et periode at prøve at spille sig ud af det, og ikke bare stå og sparke væk, men bestemt. Det er simpelthen for svært. Altså, ja. Det er helt i orden. Tak for kampen, Jan. Tak. Ja, så står vi til Thomas Bælum, cheftræner i Gravvalle. Debutkamp, debutmål, 6-0. Det kan næsten ikke være bedre. Hvad synes du om kampen? Jamen, jeg synes, det var en disciplineret kamp. Det er klart, at de går i opløsning, da de får en mand smidt ud. Og så går der den sidste halve time i anden halvdel, der går der for meget Tivoli fodbold ind. Men indtil da, så synes jeg, vi spiller utroligt disciplineret. Og det er det, jeg vil tage med til. Vi fik ikke så meget ud af det sidste halve time. Vi kom ikke rigtig til nogle chancer. Vi fik ikke øvet at score mål. Men jeg er meget tilfreds med den tålmodighed, vi spiller med i første halvleg. Står meget, meget kompakt. Og så slår vi til de der 2-3 momenter. Og det er sådan et tophold, vi har fået. Ja, det er helt enig. Vi var ramt af skade og to afbud kort før kampstart og måtte tage 2-3 nye med. Men vi har lidt mere bredde i år, kan jeg se. Det håber du er enig med mig i. Ja, det synes jeg. Altså, vi forsøger, at den linje, vi har lagt i træning, den får vi så mange spillere ind omkring med, så de ved, hvordan det er, når vi kommer med. Fordi vi får brug for alle. Vi har desværre ikke fået de tilgang i pausen her, som vi har håbet på. Men det kan være sådan en overbevisende sejr her. Det viser, at det er sjovt at spille fodbold i Gravvalle, så nu håber vi, at der kommer nogle nye ansigter måske. Det er helt rigtigt. Tak for kampen, Thomas. Ja. Ja, så står vi med Patrick Hansen efter en debut og 6-0 Vilev Gravvalle. Hvordan synes du om kampen og forløbet af kampen? Vi starter godt ud. Vi starter i et meget højt tempo. Får hurtigt scoret et mål. Jeg synes egentlig ikke, det ryster dem så meget. De kommer egentlig meget godt tilbage og er meget godt med i kamp igen, uden sådan rigtig at have nogle chancer. Jeg synes stadig, vi er farligst, og så får de så også på et kort der. Og så scorer vi så to hurtige mål i pausen, og så rent set lukket, og de giver sådan mere eller mindre op. Ja, vi kommer godt ud efter pausen med et mål allerede i 50-20 minutter, i det 52-20 minutter. Det går stærkt. Ja, det gør det. Det går hurtigt. Det var også aftalen, at det skulle ud og gøres helt færdigt, og vi skulle ud og spille. Hvordan fornemmer du det her nabo-nabo-genbrugssystem, vi har trænet? Kan du se, det slår igennem i dag, eller hvad? Ja, det synes jeg. Jeg synes, især lige efter pausen, der går det hurtigt. Der er godt nok også i undertal, men der kan man godt mærke, at det virker bedre end sidste år, ja. Synes jeg. Helt enig. Og de første 20 minutter, der spiller vi altså pænt rundt om dem, uden de egentlig kommer ind af bolden og har skud på stangen. Jeg tror, det er Thomas Bælum, der hætter på stangen og to åbne chancer. De tilspiller sig ikke rigtig noget overhovedet, og vi er blevet gode til ikke at smide boldene væk i vores opspil, som vi har haft tendens til tidligere, hvor modstanderen så har straffet os. Det synes vi er blevet meget bedre til. Folk har fået mere selvskid med bolden, og det gør også, at vi spiller bedre frem på banen. Så. Helt rigtigt. Jamen, tak for din betragtning, Patrick, og tak for en god kamp. Ja, vi står med Mikkel Thiem nu her i vores nye sponsorafdeling. Og Mikkel, hvordan synes du, kampen forløber? Jamen, det synes jeg egentlig meget godt. Vi har stort set styr på det fra første minut, synes jeg. Så det var ikke mange fingre at pege i den kamp. Det går stærkt, ja, og du spiller selv en rigtig stor kamp. Ja, det hjælper selvfølgelig, at de får smidt mand ud efter at gå en halv time eller sådan noget. Ja. Så er der egentlig ikke meget, der kommer til der. Så. Nej, vi kommer hurtigt foran, det giver lidt ro, ja, kan man sige. Ja, helt bestemt. Så. Men hvordan vurderer du Vilevs hold? Jamen, det er meget ligesom det sidste år, synes jeg. Måske har de fået et par nye mand med op på en god dag. For dem, der tror jeg, der kan godt få problemer med dem.
de plejer at være hold, der man ikke bare lige bliver skæret med. Ja. Så det er godt resultat for os, at vi slår dem med 6-1. Ja. Jeg er enig, og det er et flot kamp, vi spiller. 6-0, det kan man ikke pille ved. Nej. Mikkel Tim, tak for interviewet, ja, og god kamp. Tak.